På Journalisthøjskolen er online-specialet i gang med at planlægge dækningen af U21 EM i fodbold. Men de er ikke alene om det. Blandt dem sidder Rasmus Jonsen, der som initiativtager til projektet har samlet et hold af forskellige aktører, der skal samarbejde om projektet. Samarbejdet i sig selv er jo en prøvelse på, hvad det vil sige at være sammen fra forskellige steder omkring noget meget konkret. Det er en disciplin i sig selv. Så jeg håber meget, at jeg igennem det her samarbejde kan være en del af årsagen til, at folk får blodet på tanden med henblik på fremtiden, og med henblik på altså lignende og gerne større og mere omfattende samarbejder. Hovedformålet er, at journalisterne skal dække begivenheden live med hjælp fra frivillige borgerjournalister. Journalisthøjskolens leder for nye medier, Christian Strøbæk, er sammen med journalisten Niels Mulvad ansvarlig for skolens engagement i projektet. Så det er de lister, jeg selv styrer, hvor jeg sådan ligesom vælger, hvem der skal med på listen. Jamen for os har det været en gave, at Active Institute kom og bankede på og spurgte, om vi ville være med til at se på det her projekt. Det er sådan i dag, når vi skal dække begivenheder, mens de sker, det er jo det, det lidt handler om her, så er teknikken og arbejdsmetoderne i så rivende udvikling, at det føles som om, at der hele tiden er elementer i opgaven, som faktisk ligger udenfor, hvad vi sådan plejer at undervise i på Journalisthøjskolen, eller hvad vi plejer at gøre, når vi arbejder som journalister med de redskaber, vi kender. Og i sådan en situation, hvor der er sådan et innovationselement nærmest konstant blandet ind i det, der er det næsten en forudsætning for, at vi kommer rigtig i mål, at vi arbejder sammen med andre, som bringer andre kompetencer til fadet. Aarhus Kommune er gået ind i det her samarbejde af helt simple årsager. Vi vil gerne bruge anledningen til at vise noget af det, Aarhus er bedst til. Det er at samarbejde, innovere og eksperimentere på tværs af institutioner, på tværs af traditionelle skel. Og her har vi et samarbejde, hvor vi har uddannelsesinstitutioner, vi har vidensinstitutioner, vi har Aarhus Kommune, vi har private aktører på banen i forhold til at skabe Danmarks største Twitter-eksperiment. Lige præcis ved det her samarbejde omkring U21, der er det for mig at se, vil ingen af de partnere, der er sammen om det nu, kunne gøre det alene, men kun fordi de sammen kan det lade sig gøre. Altså Journalisthøjskolen har en hel masse mennesker på banen. Det vil vi aldrig selv kunne stille med. Vi har en mediekanal, det vil Journalisthøjskolen aldrig selv kunne stille med. Active Institute har en viden og et ønske om at drive innovation. Det vil de ikke kunne gøre uden at have nogle partnere, og vi får en appetit i turbanen, fordi at, ja, det kan vi godt selv gøre, men det er da rigtig fedt, at der er nogen, der kommer og spørger os, om vi har lyst til at være med til at gøre det sammen med dem. I og med, at jeg jo prøvede på at afsøge, som i form af redaktør for sporten.tv2.dk, afsøge en eller anden måde, hvor man kunne gøre den mere end indimensionel, den her sportsdækning på nettet og udnytte nettets muligheder, så tænkte jeg, at det her var måske muligheden for at prøve nogle ting af, og så få nogen, der måske havde fingeren lidt mere på pulsen, end sig selv har, til at give det ekstra liv omkring et site med U21 hjemme.